Og hej YouTube. Hej YouTube. Ja, I kan godt se, at vi er kommet lidt længere. Ja, jeg fik gæster på besøg, og jeg fik virkelig lyst til at spille. Og vi ville ikke kunne filme, fordi så ville vi også blive forstyrret. Ja, og det ødelagde meget af videoen. Men ja, vi har kommet lidt videre, og for nu er vi altid op til, når vi spiller jo, der sker sådan noget igen. Men vi har ikke lavet nogen maskiner eller sådan noget. Udover de der jernovne. Ja, men det er jo ingenting. Det er jo ikke men vi har ikke snydt, for det kan vi heller ikke, så det er jo så det. Men det er ellers nu, vi skal i gang med at lave maskiner. Ja, I kan lige se, hvad vi har i kadensen af. What? Lidt damme. Nå, det er ikke normalt ting. Ja, bare lidt. Og vi har fået lavet jernmarmor. Og så, og så her der har vi tænkt os at lave vores maskiner, og muligt her der har vi til den første maskine. Og det er Doom, der har bygget det, eller Alexander. Og så har jeg bygget et lille kisterum herinde. Det skal vi nok også få brug for. Ja, og vi har minet lidt, og jeg døde en gang. Og så har vi fået lavet videre hernede, så vi vil lave et maskinrum til, eller måske 2. Og hvad for plads til det. Jamen, men skulle vi komme i gang med at lave de maskiner der? Ja, men jeg skal bare lige spørge, hvor jeg kan sælge items. Ja, jeg går op i vores hus. Jeg kan ikke huske, om vi gjorde det i sidste video eller den her. Men vi har i hvert fald fået sat home. Og så har vi, vi kommer meget langt. Og vi skal til at lave solpaneler. Det har vi købt i shoppen. Ja, og så skal I se noget med, og jeg kommer lige op til den her dør der. Ikke lige nu. Den her dør her, den er umulig. Det ved man jo godt, altså. Det kan man jo regne ud, hvis man er god til det. Så man kan ikke komme ind. Det er bare underligt. Ja, og jeg ved godt, at man godt kan smadre mig. Vi har nemlig claimet, og så kan man ikke smadre det. What, det giver ikke mening i sådan noget. Ja. Og jeg ved ikke godt, at man godt kan smadre. Er du nede af mig? Yep. Altså, hvorfor? Det var lige, jeg troede, det var en eller anden Samboom, der havde CP'et til mig. Ja, han har et dark matter P, altså han er OP miner. Der er jo kun den lidt bag dig. Fuck! Det er dig, altså. Du gik ind foran mig, så nu er jeg PvP-kombat. Nu skal vi vente. Og jeg hader at vente. Jeg ved ikke, hvorfor jeg laver sådan et kæmpe stort rum hernede. Okay, jeg skal lige op i home, der laver noget. Kom ind hjem lidt. Du er nødt til at tilbage her. Hvorfor vil du hernede? Hvorfor går du ikke bare ned i minen? Altså, det er dernede, jeg er. Jeg vil bare med ind der, hvor du er. Jamen, så kan du bare gå ned i minen. Det er også det, jeg er. Det var, kan jeg huske her i slutningen af episode 1, da vi gik ned i minen. Så minen, den kan jeg ikke godt huske. Og det mener jeg også så sidste gang i min episode, altså i min video. Så jeg kan også se det i Olivers. Så se det i Olivers. Ja, jeg tager ikke fall damage. Så jeg kan få bare en til dig.
Ja, jeg fandt gold. Wow. Okay, jeg kan virkelig ikke finde noget til dig. I'll be back. Måske hjælper ikke med selv skrive navn. Jeg fandt igen min egen vej, hvor jeg er gået. Sådan lige. Så kan vi begynde at mande lidt mere normalt. Så jeg kan ikke finde noget. Nå, så må du tilbage, for jeg har ikke tid til tilbage her. Jeg har slet ikke tid til det. Så skriver jeg bare til. Nej, for vi kan ikke se det. Altså. Andre folk kan ikke se det. Det er kun dig. Hold ud. Så ind igen. Op med dig, og lidt op med dig. Op. Ja, det kan vi lige så godt også stoppe. Det hele, alle lorte skal op. Skal ind og ud og ind og ud. Ja. Sådan. Okay. Du rejoinede ikke vel? What? Der skete der? Nå. Der er ikke noget lag bare. Nej. Jo, okay. Ja. Nej, det lægger ikke. Det lægger overhovedet ikke. Jeg kom tilbage, hvor jeg var før. Ja, du bollede med Susanne. Jeg er en, som der hedder Susanne, på besøg lige nu. Min faste hedder Susanne, mener jeg. Søren, det er så der selvfølgelig et hul til, man kan fælde ned i. De er meget dybt, drenge. Okay, alt det, der siger med tæt på med at finde det der. Ja. Og vi vil nok ikke sende IP til jer, fordi at man kan se nede under kortet af vores koordinater og sådan noget. Så vi bare springer hen til måden, vi boller den. Og fordi du gerne vil blive ballet. Men ikke kan regne jer frem til IP'en. Hvorfor tror du det? Det må I selv finde ud af så. Eller det kan være, den står nogle gange i chatten, jeg ved det ikke. Fanden er du lige blevet af? Jeg er jo lige gået home. Nej. Jeg glemmer. Jeg miner stadig. Fuck, der er nogle skeletter i vores home. Ja. Ja. Skal vi bruge glas til noget? Glas? Ja. Bare læg det i en eller anden kiste. Læg det i kisten ved siden af, så kan vi bare bruge kondenseren til noget andet shit. Jeg skal lige klø mig lidt i håret. Det var dejligt. Og drikke noget cola. Det var også dejligt. Ja. Sandor. De kaldte mig Alexander. Nu mener jeg på en lidt bedre måde. Det går lidt... en kæmpe jern og... der er meget jern. Jern. Det er det, man burde sige i stedet for, yeah. Så burde man sige, yeah. Jern.
Ja, bare hug det hele. Det hele skal hugges. Lige meget. What? Stop det. Sådan der. What? Nej, stop det. Der er så sådan et stok nede i jorden. Guld. Nogle gange sker der sådan en bug ved mig, så jeg er nødt til at smadre. Et eller andet med min hånd. Jeg havde godt have crown som armor lige nu. Det får vi. Det er da ikke sikkert, vi når så langt. Otte minutter og 8 sekunder i center, så er det lotteri. Og jeg har kun én. Billet. Ja. Jeg havde ikke råd til flere. Jeg har heller ikke særlig mange penge, så... Oscar, han spørger noget, jeg også gerne vil vide. Måske bare ikke lige... Okay. Gravel. Gravel. Jeg tænkte lige på... Nej, ikke mere. Laver du ikke mange rum sådan? Jo, jeg er i gang med at lave et nyt maskinrum. Det bliver nok en af de største. Du kan godt låne din pickaxe, men ikke. Støder du ikke også på meget gravel og sådan noget? Hvad? Støder du ikke også på meget gravel eller jord? Nej, ikke indtil videre. Jeg har ikke engang mødt noget indtil videre. Det er noget nyt. Jeg har 3 pickaxe. Jeg har en emerald, en emerald pickaxe. Og så har jeg 2 jern pickaxe. Og emeralden, den bruger jeg kun sådan her i går knud. Den er altså ikke specielt hurtigere. Nej, den kan bare holde lidt længere. Det kan det. Det er kedeligt at mine. Selvom det er sjovt, altså. Det er kedeligt og sjovt samtidig. Det giver også mening. Og vi har i hvert fald filmet i 16 minutter nu. Så kommer jeg selvfølgelig ind på der Dr. Grieber grund, så er jeg nødt til at grave den anden vej. Au, jeg mistede liv. Klamme spejder.
5 minutter. 5 minutter. Hvis du fucking vinder, jo. For jeg har kun én. Jeg har allerede vundet én gang, jo. Ja, det var mega vildt. Det kan I lige se her, hvis man trykker lotteri. Så står hans navn der. Lotteri. Ja, han står lige derude. Ja, jeg var den sidste, der vandt. 5 millioner. Eller andet. Men vi Nej, har... det er kun 5.440. Men han har brugt dem. Ja, jeg har allerede brugt dem. Det var mega hurtigt. Jeg er næsten færdig. Altså, nå. Mm. Hvor mange penge har du? Nå, jeg tror, jeg har ikke engang $1. Har du ikke $1? Mm. Nope. Ej. Jeg har kun 100 cent. Okay, det er lige præcis en. Jeg hader ham. Creeper, hvorfor bruger vi overhovedet i nærheden af ham? Ej, nu vil jeg egentlig ikke mærke, at jeg Jo, jeg gjorde, men jeg tror ikke, det. Jeg vidste ikke, at han havde sneshus i. Okay. Ikke noget, jeg sagde ingenting. Han har sådan et kæmpestort område inde i junglen, og han har også et kæmpestort område ude for junglen, og jeg er åbenbart ude for junglen under jorden selvfølgelig. Jeg tror, det er noget af det her, jeg hader. Næsten eller mest, altså. Det har vi ikke, tror jeg. Det har jeg spurgt om 3 gange nu der. Jeg har sikkert fået et svar, jeg har bare ikke kigget i chatten. Det eneste, der ikke skal op, det er de der glasfiberkabler. Jeg ved ikke, hvorfor jeg har dem på mig, men sådan der. Og senere i nogle andre videoer, så vil vi sikkert også... ja, så vil jeg i hvert fald spille singleplayer og... Creeper. Så vil jeg vise, hvordan man laver nogle maskiner. I kan sikkert også finde dem et andet sted, hvordan man laver dem, men... Eller skal vi se noget? Sorry, fordi det lige blev lige skærm og sådan noget. Jeg skulle bare lige se, hvor lang tid det er. That's bad. Vi stopper om 3 minutter. Kan jeg lige nå? Nej, det har jeg så 5, 6, 7, 8, 9. Sidste række. Prøv jeg vil lave nogle gaming-videoer for et eller andet spil. Der vil i hvert fald være livestreaming, kan vi ikke også sige til alle. Der er 1 minut tilbage til at filme det. Det bliver 100% ikke dig. Hvis det bliver jo, så flipper jeg fuldstændig ud. Ej, vi skal i hvert fald lige nå op til at se, hvordan det bliver vinder. Ja, der er så også 2 minutter tilbage, så det kan vi jo så stadig godt nå. Ja, og der så jeg så det der med forskydningen. Det er det der, der skete. Ja, det er det der, hvad have sket, hvis jeg pludselig har. Men noget sådan lige om lidt, så. Så er jeg tilbage, det må jeg undskylde. Sådan der, hvis jeg lige gør den 2 taklinger. Hvem vinder?
Nej, hvem vandt? Det gjorde Crazy. Så money. Det var det for i dag. Var det? Ja. Ej, vent lige, jeg skal lige nummer 5. Nu gider jeg ikke vente. Okay, vi Så- ses. Ses YouTube. Hej hej.